Velkommen på Nordsjællands Efterskole. Jeg hedder Jesper Ønsberg, og jeg er forstander her på NE. Jeg vil godt give dig 5 gode grunde til, at du skal vælge at være elev netop her hos os. For det første, fordi vi er en kristen efterskole. Det betyder, at vi bygger på et kristent livs- og menneskesyn. Det betyder, at vi er en skole med holdning, med klare værdier, og vi er en skole, som ønsker at hjælpe dig med at få retning på dit liv, til at træffe gode valg for det liv, som du gerne vil leve. Den anden grund til, at du skal vælge at være elev her på Nordsjællands Efterskole, det er, at vi er en skole med et rigtig stærkt skoletilbud. Det betyder, at vi ønsker, at det skal være spændende at gå i skole. Det skal være lærerigt, og det skal være udfordrende. Både for dig, som synes, det er let at gå i skole, som har let ved fagene, eller for dig, som synes, det er svært og udfordrende, så ønsker vi at løfte alle elever på Nordsjællands Efterskole, så de udvikler deres fulde potentiale. Den tredje grund til, at du skal vælge denne her efterskole, er, at vi er en skole med nogle rigtig spændende linjer. Vi har både en fodboldskole, vi har dans, drama, outdoor, sport og musik og kreative medier. Den fjerde grund til, at du skal vælge NE, det er, at vi er en skole på Sjælland. Det betyder, at vores elever kommer primært fra Københavnsområdet, Nordsjælland og hele Sjælland, fra Bornholm og fra Færøerne. Vi glæder os over at se vores elever både få venskaber, relationer, mens de er på efterskolen, og ser, at de her relationer er nogen, der varer ved, at de får venner for livet og for den ungdomstid, som de går i møde. Den femte grund til, at du skal vælge NE, er vores helt nye linje, som begynder fra næste skoleår. Den hedder Kompasset og er en alternativ 10. klasse, hvor du kun har 3 boglige fag, men i stedet har en række andre spændende fag, som handler om identitet, selvforståelse. Den handler om bøn, og den handler om Bibelen. Den handler om at forstå den verden, vi lever i. Det er en form for ungdomslederuddannelse, hvor du får en masse færdigheder og redskaber til at tage ansvar og lederskab, både i dit eget liv og i den verden, du lever i. På Kompasset rejser vi, og du kan vælge mellem at rejse enten til Sierra Leone i Vestafrika eller til Vancouver i Canada. Velkommen på Nordsjællands Efterskole.